Så er julen atter kommet, og med den smil og varme. En tid med venner og familie, mistelten og charme. Vi sætter os om middagsbordet i ly af sne og mudder, og giver til dem, som intet har, men alt det er noget sludder. I dag handler julen mest af alt om materialisme og forbrug. Den er blevet en måde at validere og måle vores sociale status blandt venner og familie i form af antallet af gaver, vi får og hvad de har kostet. Det er sådan, vi måler de vigtigste personlige forhold til vores kære i dag. Naturligvis ved vi godt, at det ikke er det, julen burde handle om. Alligevel føler vi os presset af tradition og markedsføring til at bruge svimlende summer på en endeløs strøm af lort for at vise vores hengivenhed. For eksempel brugte danskerne mere end 8 milliarder kroner på julegaver i 2010. Et beløb, som kunne have brødfødt godt 6% af verdens fattigste i et helt år. Kort sagt, det er på tide at vågne op og mue ud i stalden. Så, hvad handler den første jul om? Har du nogensinde prøvet at udtrykke julens egentlige budskab? Det har jeg, og jeg må sige, at det er den bedste jul, jeg nogensinde har haft. Sidste år bad jeg min familie og venner om, i stedet for at give mig en gave, at de enten gav pengene, de ville have brugt på mig, til en velgørenhed efter deres eget valg, eller at de gav mig pengene til at give til en af mine. Så sidste år var der nogle temmelig glade handicappede børn, som fik musikterapi, og der var en anelse mindre lort på lossepladsen. Vi mennesker er faktisk slet ikke så tosset. Vi har bare ladet os narre til at tro, at hvis vi tilregner os uendelige besiddelser og måler os selv på, hvor meget vi ejer, sammenlignet med andre, så vil vi på magisk vis blive gladere og bedre mennesker. Nej, det bliver vi ikke. Det gør os til gode forbrugere. Som om det er formålet med at lande på planeten, at forbruge den. Sandheden er, at vi elsker at give til hinanden. Simpelthen fordi det bringer glæde til vores medmennesker. Der er intet mere tilfredsstillende i livet, end at hjælpe og give til andre, særligt til dem, der har mindre end os. Så hvad venter du på? Deltag i den første jul i dag, og lad os gøre denne jul til en, vi aldrig glemmer. Okay, hvordan kan du deltage? Den første jul er nem at deltage i, og det koster ikke noget. Klik blot på linket i beskrivelsen af denne video, besøg Facebook-siden og følg instruktionerne til, hvordan du tilføjer den første julebadge til dit profilbillede, og dermed viser venner og familie, at i år vil du hellere have, at de giver det, de ville have givet dig, til nogen, som har meget mere brug for det. Du kan også tilføje en personlig meddelelse og fortælle om, hvorfor du gør det. Så nemt er det. Jo flere, der deler logoet af siden, desto flere vil turde tage springet og deltage. Så spred endelig ordet alle de steder, du kan. Jeg ved godt, det er svært at gå imod strømmen, men ingen har nogensinde ændret noget til det bedre ved at acceptere tingene, som de er. De kom op af stolen, sked på tendenserne og ændrede tingene til det bedre. Så hvis du ved i dit hjerte, at det er det rigtige at gøre, hvad holder dig så tilbage? Kom i gang! Du er, hvad du gør, ikke hvad du siger. Tak for din støtte. Og så lige en ting til. Rigtig glædelig jul.